har vi formlen for, hvordan man finder A. Og det vil vi nu bevise ved at sige y1 er lige med ax1 minus b. Og hernede har vi y2 er lige med ax2 plus b. Dem skal vi minus med hinanden. Så det vil sige y1 minus y2 er lige med ax1 plus b minus, husk at sætte i parentes, ax2 plus b. Så skal vi ophæve parentesen. Så det vil sige, det gør vi ikke. Det gør vi hernede, ja. y1 minus y2 er lige med ax1 plus b minus, fordi det er minus parentes, så skal vi ændre fortegn, ax2 minus b. Og minus b og plus b går op med hinanden, så det vil sige, at nu står der y1 minus y2 er lige med ax1 minus ax2. Så skal vi sætte a uden for parentesen, for at vi kan dividere. Så derfor, eller for at vi kan få a til at stå alene, ikke? Så derfor siger vi y1 minus y2 er lige med a parentes x1 minus x2. Flot. Så går vi lige herop, fordi der ikke er mere plads. Her. Nu skal vi dividere a. Vent. Den er ude af fokus. Okay, ja. 2. Hvorfor kan den ikke? Okay, ja. Nu. For at den kommer til at ligne den her formel heroppe, så skal vi have divideret det, der står her, herover. Og den skal vi rykke derover, så derfor skal vi dividere. Så derfor siger vi y1 minus y2 divideret med x1 minus x2 er lige med a. Og så ender vi med det samme resultat som herover. Voilà. Det er lige vigtigt at sige, at vi også godt ved, hvordan man finder b i den her, som jo er skæring med y-aksen. Og det gør man ved at sige y er lige med y1. ax. y1 ax1. Ja. Så skal man isolere b. Er lige med b. Så skal vi have isoleret b, fordi at b skal stå alene. Så det gør vi ved at sige y1. Så rykker vi det her over, så bliver det minus ax. Nu skal lave den der fancy bil. Nej, jo. Ja, men den laver jeg også lige. Lige med b, Jeg sagde fancy. og så står b alene. Yeah. På en action. Nu vil jeg så give et eksempel på, hvordan man kan finde værdien af a. Og det man skal gøre, det er, at man skal gå ind og finde værdien for alle de her. Og det kan man gøre ved at aflæse punkterne, for eksempel på et koordinatsystem. Så for eksempel så har vi nogle punkter, der kommer til at hedde, det første, det er så x er 15, og så er 20, så det kommer til at hedde 15,20. Og det andet punkt hedder så 28,32. Og det er så punktet for A, og det her punktet for B. Så det vi går ind og siger, det er, at vi så skal sige, at A er lige med y2, og y2 er 32, minus y1, som er 20. Og det skal vi så dividere med x2, som er 28, som vi skal tage x1 fra, som er 15. Og så kan vi jo så forkorte det her rimelig meget ved at trække de her fra hinanden. Og så kommer den til at hedde A er lige med 12 over 13. Så A er lige med 12/13 dele. Det vil sige, at stigningen er 12/13 dele. Tak for at du så med. Jeg vil vise et eksempel på, hvordan man finder værdien for B. Og i eksemplet, der bruger vi, at A's værdi er 2.
For at finde b, der skal vi bruge den her, der hedder 1 minus ax. Og der bruger vi så det samme tal, som vi har brugt hernede. Det vil sige, at 1 er lige med 20, og x er lige med 15a. Så der regner vi ud, at det er 20 minus 15. Jeg skal se det står dog hernede. Okay. Og så gange 2, fordi vi bruger a. Og det bliver så b er lige med 20 minus 30. Det vil sige, at b er lige med minus. Tak for at I så med.